YouTube. Ham her Jimmy, som vi spiller sammen. Ham den meget handsome, lækre fyr her. I kan se, der er nørder, som ham her, den frække fyr her. Så nu har vi sådan fået vores første quest, eller hvad man skal sige. Og det handler om, at vi skal åbenbart lave nogle venner. A few moments later. Okay. Jeg vil bare klare en quiz. Det var ikke med vilje. Hvordan kan ham fat i en løb hurtigere end mig? Ground kicks. Hvad er det her for et spil? Fuck, han er grande ham der. Holy shit! Så, jeg kan huske, jeg havde bananer i pyjamas. Bananer i pyjamas. Pyjamas. Hogwarts, vi er kommet på. Giver du fuck af? De skal virkelig lære at sætte en ordentlig krav. Giv ham penge? Nej! Ej, den her skole, ikke også? Det er den mest fucked up skole, jeg nogensinde har set. Ej, en fræk sag, der går der. Skal jeg ikke tage min dames chokolade, altså? Lad os gå tilbage til... til frækkerten. First girl problems. He took my chocolate. Wanna make... Fuck, hun er høj, hende der. Okay. Nej! Jeg kan ikke. Vi bestod. Nej! Fantastisk. Hvad? Fuck, laver du? Surprise, motherfucker! Kræftet med stadig efter mig! Fucking møgsvin! What the fuck?! Fucking gang! Er de stadig efter mig? Oh my fucking god! Tryharder, skider I!